Det er klart, at skærmene den dag i dag, priserne er faldet, størrelsen de er vokset, så hvis man gerne vil have en stor skærm derhjemme, jamen, så kan man sagtens få det, og man kan sagtens få en rigtig, rigtig fin billedkvalitet. Så det er lidt uskrevne regler for, hvilken størrelse man gerne vil have med hjem i stuen, men en tommelfingerregel er ofte, at jamen, en cirka en 40-tommer skærm, der er man ude på en 3 meter. Men det er et individuelt spørgsmål om, hvor stor en skærmstørrelse du vil vælge. Det er bare et spørgsmål om at finde den rigtige skærm til det rigtige rum.